Hej far, hvordan er din dag gået? Jo, den er simpelthen gået meget godt. Hvad er mor kommet hjem? Nej, hun er jo på arbejde. Så du dronningen? Ja. Altså, eller... Eller ikke hende lige dronning, jeg så hendes gravhund. Ej, det var ikke lige hendes gravhund, det troede jeg bare, der var, og så fangede jeg den. Det er vel ikke en gravhund, du har der, vel? Må vi se? Nej, det er ikke så godt. Den kan godt være lidt farlig. Altså, eller gnom kan godt være lidt farlig. Gnom? Er det en gravhund? Nej, altså gnom er en blanding mellem en tasmansk pungdjævel og en kanin, som gemmer sig her i lommen, ikke? Altså, gør det... Nå. Ja. Nå, den må bare være løbet væk der. Hvad, kunne du holde masken i dag? Ja, det er ret svært, når folk tror, man bare er en statue, ikke? Det er da godt, du har fået et arbejde. Ja, det er ret godt. Og hvad tid skal du så begynde i morgen? Nej, men jeg skal ikke møde i morgen, fordi at... Altså, dronningen skal spare lidt på soldaterne. Ja. Altså, hun havde besøg af den japanske kejser. Og han havde en pekingeser. Det var sidste år der, og så blev pekingeseren ret god med gravhunden. Altså, lidt for gode venner, hvis I forstår, hvad jeg mener, ikke? Og så, da japanske kejser, han rejste hjem, så fik hun et brev et par måneder efter, at den havde fået valpe, der lignede gravhunden, ikke? Og så ville hun gerne have, at de skulle giftes. Det er sådan noget japansk tradition. Så skulle de have sådan et hundebryllup, og det synes han, at dronningen skulle betale, det er vildt dyrt, ikke også? De bygger sådan nogle hundepaladser, og så inviterer de sådan nogle japanske hundekunstnere, de er meget dyre, og så inviterer de 100 hunde. Ja, så godt, far. Så de er hundesultne, og hvis ikke de får en masse hunde, så går de fuldstændig i hundene. Vi finder et fint arbejde til dig i morgen. Ja, godnat. Det er hundedyrt. Det lyder ellers som en fest lige for mig.